Så i dag skal vi lære om, hvad er fysik C egentlig? Så det primære grundtræk, man finder i læreplanen er, at vi skal lære lidt om universet, atomerne, energi og lyd og lys. Og i den her fremlæggelse lige nu vil jeg vise jer, hvordan de her 4 ting hænger sammen. Og det er faktisk det, fysik handler om. At det er samspillet mellem alle ting, vi kan se. Og hvis man vil vide mere, så skal man bare se på UVM, Undervisningsministeriets hjemmeside, og finde læreplanen for fysik C, hvor der står lidt mere specifikt, hvad man skulle kunne til eksamen. Lad os starte med vores sol. Solen er centrum af vores solsystem, og er i princippet bare en stor gaskugle af hydrogen og helium. Vi kan se i midten her, er der en kerne, hvor der foregår kernereaktioner, hvor atomer støder sammen og danner lys, som så ryger igennem ud til skallen af stjernen, der så ryger ud som lys, som det vi ser, når vi kigger op på solen. Men det, der egentlig foregår i centrum af kernen af solen, er noget, der hedder pp-processen. P står for proton, og det, der henvises til, er et hydrogenatom. Og det er på grund af, at hydrogen kun har én proton. 2 hydrogener støder sammen og danner en neutron og en neutrino. Neutronen og protonen slår sig sammen og danner 2H. De møder så sammen med en proton igen og danner 3 helium. Og det er nu fordi, der er 2 protoner, som danner det nye grundstof. Der kommer også en foton ud af det, så noget strålingsenergi, en stråle, noget lys. Den her proces gentager igen. 2 heliumatomer rammer sammen. 3 helium, det vil sige 2 protoner og en neutron. 2 hydrogener rører ud, eller 2 protoner. Og der man er efterladt med en heliumkerne. Under denne her proces kommer der så en masse energi, og det er det, vi skal kigge på lige nu. Så når denne her proces foregår, så kommer der en masse energi, som lige fortalt, som så sendes mod jorden. Og husk, at den her energi, det er i form af fotoner, som bliver sendt mod jorden. Så jorden modtog noget strålingsenergi fra solen. Og på jorden har vi så planter, som danner ved hjælp af fotosyntese kemisk energi. Lad os bare skrive. Og når vi mennesker så spiser kemisk energi, kan vi så bruge den her energi til at råbe, det vil sige danne en lyd. Men hvad er en lyd egentlig? Men en lyd er bevægelse af molekyler og atomer. Og på jorden, der hører vi lyd i luft. Ude i rummet vil vi ikke høre nogen lyd, fordi der er ikke nogen atomer, da vi er i vakuum. Men på jorden er det primært dinitrogen og dioxygen. Det vil sige molekylebundet enten af 2 nitrogener eller 2 oxygenatomer. Så det, der i princippet sker, er, at når der ikke er nogen lyd, så står atomerne sådan stille her. Men lige så snart man danner en lyd, som den her knægt gør, så går molekylerne tættere på og længere væk fra hinanden. Tættere på og længere væk fra hinanden. Så de fortætter og fortynder. Fortætter og fortynder. Så det, der er essensen i fysik C i min optik, er, at du havde 2 protoner, der kolliderer og danner en energi. Det kan være kerneenergi i det her tilfælde, når de består sammen, men lige så snart den rammer solens overflade, så bliver det til strålingsenergi. Og det er en proton, husk det. Når den så rammer jorden, så bliver energien modtaget af jorden og danner så kemisk energi ved hjælp af at ramme planterne. Så planterne modtager lys, meget grim plante, og danner så kemisk energi. Vi mennesker vælger så at spise planten, så den går lige derind, og begynder at råbe. Så vi får en fortætning af molekyler og en fortynding. Så kan I se, hvordan at disse 2 atomer herover får de her 2 molekylerne i luft til at bevæge sig. Det hele er bundet sammen, og det er faktisk fysik C pensum i en nøddeskal.